nu er jeg klar til at lave et eksperiment her. Det første skal. Det første skal, det er, jeg skal have min beta-kilde monteret, så den peger ind gennem glasset her. Og nu er det en beta-kilde, jeg har, så hvilken form for stråling er den udsender? Og beta-minus, hvilken her stråler er det? Hvad det består af? Det skulle jeg altid gerne huske. En proton, der bliver til neutron. Ja, og hvad er det, der bliver udsendt? En elektron. En elektron. Jamen, hvilken partikel? En elektron. En elektron. Godt. Som vi forhåbentlig kan se, høre nu, så kommer der i hvert fald... Beta igennem. Beta igennem. Godt. Skal vi sætte den op til at måle? Nu har vi i hvert fald, at beta-stråler kommer igennem. Så vi går ind på vores Spark View her. Og siger, vi vil gerne stille op igen. Men nu vil jeg gerne måle, mens jeg hælder. Normalt så plejer jeg at måle med en... Intervall på 10 sekunder. 10 sekunder. Nu vil jeg gerne gøre noget andet. Det skal være kortere. Ja. 1 sekund. 1 sekund på en god ting. Fordi jeg vil gerne se, hvornår er det, at den når et niveau. Okay. Så vi siger, at vi gerne måle på 1 sekund. Vi vælger at tælle tal impulser, og siger vis, og vi vil gerne have dem som en tabel. Godt. Vi kan lige starte med at tage et par målinger for at se, hvor den egentlig ligger henne. Det er bare glas. Som man ser, så ligger den rimelig fast omkring de 10. Lidt over og lidt under. Min teori er nu, at når jeg hælder vand i, så vil mere af min beta-stråling blive bremset. Hvis den gør det, så har jeg en detektor her. Så vi kører igen. Vi kan se, den ligger med 8, 13, 6, 10, 6, 9, 7, 7. Og nu er der vand i. Og hvad sker der lige pludselig? Vil jeg tælle tal nu? Det er sænket ret meget. Ja! Den går fra cirka 10 til at være 0 eller 1. Hvorfor gør den det? Fordi nu skal strålingen trænge igennem både vandet og lasser, så den kan ikke trænge igennem det længere. Nej. Rent faktisk er vand forholdsvis godt til at stoppe strålingen. Det vil sige, at nu hælder jeg bare på her. Men hvis jeg ville, så kunne jeg bare stå og hælde, uden at kigge. Og det øjeblik her, at strålingen falder, så ved jeg, så har jeg nået det niveau, hvor mit eget møllerør det er. Ja. Hvad er formålet? Altså, hvorfor er det smart? Det er det helt smart, for det bruger man faktisk maskiner. Hvis du skal fylde noget op præcis, så har du en stråle siden på den ene side, og en måler på den anden. Så kan du simpelthen, hvis du hælder cola i, eller tandpasta, vaskemiddel, whatever, så kan du bare kan du bare følge i, og så når strålen det er afbrudt, så ved du, nu er du heroppe i flasken. Nå, det gør jeg ikke. Ja, okay. Hvorfor ringer alt det der? Ja. I stedet, altså, så er det helt præcis, så er det ikke noget med, hvis nu er det den der måler, der hælder ud, den nu præcis, så fylder du altid til det samme sted i flasken. Det samme sted i ølflasken. Fordi netop fordi beta-stråling bliver stoppet så nemt ved væske. Men jeg går gennem glas. Så man kan simpelthen bruge det som en detektor. Hvornår er der nok væske her i? Du kan også bruge det, hvis du har en vandstandsmåler. Hvis vandstanden kommer over et vist niveau, så kan det gå en alarm af. Hvis du har et eller andet trykkammer, hvad det skal være. Så det er simpelthen en måde, vi viser, at vi rent faktisk røgalarm bruger alfakilder. Det skal nok vise bagefter. Så det her er sådan en praktisk måde, vi kan anvende stråling på, og en praktisk måde, stråling vi anvender på i virkeligheden. Simpelthen for at måle væskeniveauet.